skal jeg gøre ham klar. Skal vi lige høre, hvad? Så synes jeg, at vi skal... Han har bedt om underlægningsmusik til hele talen. Der er jo stor... Kan du overdøve mig, sagde han, ville det være en fordel. Det er jo dit øjeblik, Frank Vam. Ja, jeg ved jo, at Henri de Montbazan kun reagerer på voldsom spænding. Og der får han altså 220 volt igennem kroppen, og det betyder, at han skal rejse. Når jeg nu byder velkommen til vores gæster, som er kommet fra nær og fjern, er det en rus af glæder. Åh, gudskelov. Denne dag er for os en stor dag. Vores ældste søn begynder sit livs rejse med den kvinde, han har valgt. Det er også en stor dag, hvor vi føler, at hele nationen står bag hans beslutning. En beslutning, som ikke kun er vigtig for parets fremtid, men for hele Danmark. Jeg forstår, hvad han siger. Kan I få på bugtaleren? Derfor er det en glæde for dronningen og mig, at kunne samle familiemedlemmer, statsoverhoveder, med stærke familie- og venskabsbånd, samt repræsentanter for det officielle Danmark, såvel som gode venner fra ind- og udland. Hele talen er skrevet for Nielsen, han aner ikke, hvad han siger. Et hjerteligt velkommen til denne fest. There is no doubt that the shining star of this beautiful day is you, Marie. Full of grace and charm. In finding the way to the heart of our beloved son. 37 års aftenskoleundervisning. Frederik, tak, you have followed your own heart as well as your instinct. I have noticed from the first encounter with you. Han har hængt en siddel op i brusen, forklarer han nu, så vi kan forstå. Your sense of duty that matches the strength and mastery of your feelings. Du er dygtig til sløjt. These are important qualities in your coming life that opens its official gates to you in this happy day. Jeg er altid klar til at skrive under på din meddelelsesbog. Welcome in our family and in our hearts. Hold op, du har pæne knæ. Where you always find a warm refuge if you need it. Der går han så efter en vittighed, som ikke kan oversættes til dansk. We're happy to see you surrounded by your closest family. Hvis du rører min kikkert, får du tæsk. From far away. Who have chosen to be with you and to encourage you on this special day. Disse perler er værdiløse. As you begin a new life in Denmark. Tarzan, hvem sagde Tarzan? Enfin, je souhaite aussi la bienvenue à tous nos invités. Tant på hjemmebane. Et nos proches. Og hvad siger han der, Lars? Proche ja, famille. Han er ude i en représentant kort beskrivelse af flugtruterne fra teltet. Og han siger også velkommen til den nærmeste familie og folk, der skylder ham penge. Et amis venu des quatre coins du monde. Ce jour de liesse au Danmark. Autour du nouveau couple héritier. Ceux qui, comme nous, se réjouissent du choix de notre fils bien-aimé. Jeg er i gang med at bygge et tårn af butterdej. Et veulent porter leur témoignage et leur affectueux de bonheur. Min anden bil er en vaffel, og jeg er fyldt med vaniljecreme. Til slut vil jeg sige til dig, Frederik. Hej, Frederik. Siger. Hvor glad jeg er på din vej. Jeg har vaklet på din vej. På denne dag. Og er lidt væg. Jeg føler hos dig den samme glæde. En slæde? Som jeg selv. Han foler, har vi fået oplevet her. På Frensborg for 37 år siden. En lille hest kan komme ud af nusen på ham når som helst. Din mor og jeg
din mor, som jeg fodrede, ja. Selvom du sagde, du ville. Fra en fjern ø har du bragt en ny og dejlig blomst til at bryde vores danske øer. Du har bagt en blomst, vi kan brydes med. Du besidder blomst, de egenskaber, ja, det har jeg hørt den til. Som vil få blomsten til at trives. Til at trille, eller det mener han. Her. Hjertelig tillykke til jer begge to. Tillykke med fødselsdagen. Og velkommen til jer alle. Skål. Skål, veltalt. Ja, veltalt. Det var flot. Det er det bedste taler, jeg har hørt. Skål. Og nu skal der spises. Der skal spises. De starter med den her timbale. Frank Vam, en vurdering af prins Henriks indsats. Jeg ved, at du har været spændt. Det var langt over forventning. Det havde jeg dog ikke regnet med. Der kom ord ud. Det var tre sprog. Og man forstod faktisk en stor del, takket være Lasse Remer. Jeg synes, den får en rigtig flot 10 op. På 100 skala, egentlig.